Det er Brandby. Det er en hotdog og den rebelske bad boy. Skabt af tilfældige dele fra en gammel bilkirkegård. Et crash attack er the Skull Smackdown. Det er tid til thrash and smash. Giv et bravende bifald til The Party Bullshaker. 6 år siden, der var der en mand. En mand, der havde en drøm og en vision om at gerne vil køre i kæmpe store monster trucks. Den her mand, han fulgte sin drøm, og han var faktisk grund til, at vi kan sidde her i dag, for han satte præg på industrien her. Han skabte en bil, som lige nu er her. Den har 50 års fødselsdag. Den er ganske særlig. Den bliver kørt af Rebecca Snell, og den hedder Bigfoot! Ja, og til lykke Bigfoot! Og ved du hvad, Lille? Nu hvor Bigfoot er fødselsdag, så synes jeg faktisk, at vi skal synge fødselsdagssang. Og det plejer at høre Happy Birthday rundt omkring hele Europa. Men jeg synes, vi skal give den en dansk fødselsdagssang, nu hvor vi er i Danmark. Hvad siger du til det? Det synes jeg lyder som en helt fantastisk idé. Og hvis vi skal det, kan vi så please vælge den med instrumenterne. Ja, lad os tage det med instrumenterne, og vi klapper. Lad os klappe alt, hvad vi overhovedet kan. Så når jeg har talt ned fra 3, så synger vi alle sammen Bigfoot har fødselsdag. Er I klar? 3, 2, 1. Bigfoot har fødselsdag, og der har den jo, og det er en dag. Bigfoot har fødselsdag, og der har den jo i dag. Og hør nu her, hvordan vi alle klappe vil. Og hør nu her, hvordan vi klappe vil. Tillykke, Bigfoot! Men nu når vi har sunget, så er vi altså også nået til det sted, som jeg har glædet mig allermest til. Jeg får lov til at sige noget, der sætter det hele i gang. Men for at gøre det, får jeg brug for jeres hjælp. Så vi hjælper med at tælle ned fra 10. Er I klar? Vi siger 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4,